Hej og velkommen til dagens dokumentar. Vi har i dag vores fokus på Mindelund og bevarelsen af noget vigtig kultur. Stedet Mindelund er placeret midt i Hellerup som et symbol på de frihedskæmpere, der arbejdede mod tyskerne under 2. verdenskrig. Nogle mener, at stedet er ubrugeligt og sagtens kan blive brugt meget mere funktionelt. Vores personlige holdning er, at det er en vigtig mindekultur at bevare. Folk, der har mistet familie eller bare har stor interesse for, hvad danskerne kæmpede for dengang. Det er vigtigt, at vi husker de ting, der skete for mange år siden, så de nye generationer ikke glemmer, at det Danmark kæmpede for. Vi mister en stor del af den danske historie, en masse minder og kultur vil gå tabt. Hej. Jeg står her i Mindelund, hvor jeg har fået besøg af Frederik, som er en meget stor kritiker af dette store kulturfænomen. Ja, og det er fordi, at de fleste danskere, de er rimelig historiebevidste. Alle sammen ved ligesom og har en idé om, hvad der skete i vores fortid, og hvad folk gjorde for at få et bedre Danmark og et mere forenet Danmark. Historiebruddet, der er i Mindelund, kan du alt sammen læse om på nettet, hvor du kan få en meget større indsigt, end du kan få her. Og samt du kan også se billeder fra, hvordan det foregik dengang. Nu har du kun en gravplads eller et eller andet mærkeligt, der er totalt ubetydeligt.